Det er Karolina, og jeg vil guide jer igennem åbningsceremonien her i dag. Men først vil vi alle sammen sige et kæmpe stort tak til alle jer, der har mødt op her i dag ude med Disney Store. Med jeres støtte og opbakning. Vi er simpelthen så glade, fordi I er her alle sammen. Åbningsceremonien vil finde sted om ganske kort tid. Men i mellemtiden kunne jeg godt tænke mig at høre. Velkommen til Disney Store. Dette er et magisk sted, hvor fantasien lurer rundt om hvert hjørne. Kan drømme, mens de er vågne. Kom ind og følg med. Gå på opdagelse i de mange magiske billeder. Det er nu tid til at slippe fantasien løs. Lad fantasien vise dig vej.